sidder og snakker, når man spiser veggie hotdogs. Godmorgen, bloggen. Det er et stykke tid siden, jeg har lavet sådan en video her, som handler lidt om crate digging. Jeg vil en tur til Aars, en by, jeg boede i, da jeg gik på handelsskolen i Aars. Men jeg ved også, at der er nogle gode brugtmarkeder, som jeg har fundet rigtig mange CD'er blandt andet. Vinyler, det er meget svært at finde en god vinyl i en brugt marked. Og jeg tror kun, jeg har fundet én god vinyl, ud over sådan nogle klassiske vinyler. Sådan nogle gode vinyler som John Monsen og Bamses Venner og sådan nogle ting. Men ellers, jeg har fundet én god vinyl, som også er kommet ind i min egen samling. Jeg vil lige prøve at se, om jeg kan finde. Og ja, jeg fandt den. Det er den her. Det er Kit Renaissance. Eller Renaissancen, som er et nummereret. Men det er nummer 301 ud af 500. Og det er nok den eneste gode vinyl, jeg har fundet i et brugt marked. Mindre den koster 80 kroner, og det gav jeg gerne for en nummereret kit Renaissancen. Ellers så er genbrug jo et svært sted at finde vinyl. Kassettebånd begynder løbende at komme ind, men ellers CD'er er et rigtig godt fund på de forskellige brugt markeder, fordi de koster kun 5 kroner, 10 kroner, og det giver jeg da gerne for noget god musik, også selvom det er på CD. Så ja, jeg tager afsted. Håber, du vil følge lidt med her. Mit nye crack.
Så kommer man lige hjem fra en tur ude i City Syd, og så ser man, at den her lyser. Det er en sådan stav, man fik ude til Melodi Grand Prix 2018, tror jeg nok det var. Hvor stopper den? Og den har ikke virket, siden jeg fik den. Og nu lyser den pludselig. Så er jeg tilbage i lejligheden efter et ret godt regnskyl. Det begyndte at styrte ned og torden og lyne, da jeg og Dalipo vi var ude i City Syd. Heldigvis har jeg ikke så langt hjem, som hvis det var i års, men jeg fandt lidt små ting. Jeg fandt ikke så meget, lidt CD'er og en masse små figurer. Og dem skal I lige se. Nå, men lad os kigge lidt på det her. Jeg har lige fået flippet kamera, så det er lidt nemmere at se, hvad det egentlig er, jeg laver. Den her fætter er en, jeg har købt til Kolonihaven. Jeg har faktisk allerede en derude, men den er ikke så stor. Det er en ukrudtsfjerner, så jeg lige kan komme ned imellem fliserne. Utroligt, jeg skal købe sådan nogle ting, men den koster 5 kroner, og jeg glæder mig til at bruge den. Jeg har købt nogle CD'er, nogle lidt forskellige CD'er, der var ikke så mange, jeg synes, det var så spændende. Men den her fra Bad Boys 2 med Martin Lawrence og Will Smith, som jeg egentlig selv også glæder mig lige til at lytte lidt til, fordi der er ret mange gode sange herpå, eller sange, som jeg husker, jeg kan lide, men ikke husker, hvordan er. Der er noget med Lenny Kravitz, Pharrell Williams. Er det sådan, man siger det? Pharrell Williams. Der er Mario Winans, Justin Timberlake, Mary J. Blige, M.O.P. feat. Sherita Lynch. Så der er også Beyoncé, så der er lidt forskellige her på soundtracket til Bad Boys 2. Så fandt jeg en Cargo, The Movie, og den skal over i egen samling. Jeg har noget i Cargo, men jeg har ikke denne udgivelse, i hvert fald lige hvad jeg kan huske. Og den er selvfølgelig tjekket op på, at den ikke er for ridset. Nej, den er ganske pæn. Så en til egen samling. Igen, Aqua. Og jeg har vist fundet nogle forskellige af dem. Den her har jeg tjekket. Den er vist okay pæn. Det er en udgivelse med Aqua fra 2011. Det var en udgivelse, som blev udgivet sammen med Se og Hør. Fordi i 2011, der udgav Aqua jo deres seneste album, Megalomania, som egentlig den her, den var lidt en teaser for. Og den fandt jeg nogle stykker af. Den her, den har jeg tjekket, den er rigtig pæn stand. Men der er nogle steder, hvor jeg ikke kan, og det er sådan noget som i Blå Kors ude i City Syd, fordi de har nemlig tapet det. Og jeg ved ikke lige, hvor godt I kan se det der er lige sådan en gul tape. Og det gør, at jeg ikke må åbne den derude. Så det kan være katten i sækken, jeg køber her. Og lad os se, hvordan det er. I er de første sammen med mig, der ser det. Og helst ikke ødelægge for meget, så. Ja. Jo. Den skal lige pusses lidt, men den ser faktisk meget fin ud. Så yes. Succes. Lad os se på den her. Den har også noget tape. Og jeg synes, de er lidt sjovere at finde dem her. Gør nok lidt undeligt, jeg har flere af dem. Jeg har allerede 3 i forvejen. Men bare det at finde dem, synes jeg er ja, noget værd i sig selv. Når de dukker op. Og det er jo card sleeve, så det må helst ikke gå i stykker, når jeg åbner. Ja, den kom af. Fantastisk. Og lad os så se. Wow. Den er også meget pæn. Det er, jeg synes, det er meget sjældent, når jeg køber noget derudefra, der er klister på den måde, ser sådan ud. Jeg fandt noget mere Aqua. Det her, det er Aquas Mania Remix album. Jeg har det faktisk allerede, så det er egentlig bare en dublet, den her. Og den er tjekket, den er rigtig pæn. Og der er remixes som Roses Are Red, et disco remix. Der er noget My Oh My, Spike, Clyde and 8 Ball Club mix. Barbie Girl mix, Perky Park.
Og der er Lollipop Candy Man, der er Turn Back Time, Love to Infinity Classic Radio Mix, det kan godt lide de lange navne. Der er Didn't I, som er et track, der ikke er blevet udgivet før. Og der er Dr. Jones, og ja, der er nogle forskellige videoer her på. Så ja, der er lidt mere aqua. Så fik jeg købt noget Moloko. Og Moloko havde, hvis jeg ved, kan man sige det rigtigt, et eller to store hits, der gjorde dem kendte her i Danmark. Og den ene hedder Sing It Back. Og ellers så, det her det en, jeg skal have i min egen samling. Jeg glæder mig til at lytte til den. Og lad os se, om det her det er en pæn CD. Fantastisk. Den er faktisk rigtig pæn. Den er rigtig, rigtig pæn. Jeg kan se, at den er blevet solgt en gang i et eller andet sted i Aarhus for 60 kroner. Og jeg købte den for 10 kroner. Og der var så halv pris ude i Blå Kors, hvor jeg købte den, så det er jo 5 kroner. Yes. Dido. Thank you. Og igen, det er en af dem, der er... Jeg sætter mig lige lidt tættere på her. Det er en af dem, der er tapet. Så... Lad os se. Og man kan godt bare kigge igennem, men mange gange så er det her så ridset, at man ikke kan se det. Og mine CD'er skal gerne være pæne. Den er faktisk meget pæn, den her også. Den har lige en enkelt ridse eller to. Vi vender den rigtigt. Sådan, så kan man se, hvad det er her på bagsiden. Og når man åbner, så kan du se, om den er ridset eller ej. Det, I lige hørte her i introen af videoen, det er lige her lidt før, det er faktisk denne udgivelse med Nina, 99 Luftballons, som er en udgivelse fra 1983, og som egentlig også er nogenlunde pæn, ikke for ridset. Det var lige den, vi lyttede til her lige inden. Og så kan I se alle de her figurer hernede. Og det er sådan, at jeg er kommet til at begynde at samle på alle de her figurer. Og de her figurer er faktisk nogen, jeg ikke havde i forvejen. Så det er en stor succes. Lad os se, om vi kan fokusere på Bowser her. Det er fra Mario. Og jeg har også den lidt større Bowser. Han skal have han skal spy ild. Og så sidder der en knap herom bagpå. Så når man sætter den her ildpind ting ind, som egentlig bare ligner en stor rød torpedo, så er der en lille fjeder, der holder den. Og så trykker man, og så kan han faktisk skyde ilden ud. Så fandt jeg en version, jeg ikke har. Og dem her, det er jo fra McDonald's. Og man kan oftest læse her på siden, hvornår fra McDonald's de er fra. Og det her, det er Nintendo Made in China, made for McDonald's 2017. Og det her, det er en 2016. Og lad os se ham her. Luigi 2017, så han hører til 2017-delen herovre. Så har vi ham her. Yoshi. Også en, jeg ikke havde i min egen Mario-samling før. Og igen, det er en McDonald's. Den er 2013. 6 år gammel. Made for McDonald's. Og så har vi det her, det kan godt ligne noget fra, og jeg håber, at den vil fokusere lidt. Det kan godt ligne noget fra et eller andet Barbie-ting. Men det er faktisk Peach med, lad os se, den er fra 2017. Og det er prinsessen fra Mario. Og bag hende, der er sådan et, jeg kan ikke lige huske, hvad det hedder, når man vender og drejer det, jamen så flytter det sig her bagpå. Og det er faktisk min første Peach. Og så kommer en af de rigtig gode fund fra det her Mario. Og det er igen McDonald's 2013, altså det man fik med i Happy Meals. Og den her Mario er faktisk meget speciel. Og det skal jo forestille selvfølgelig, at han kommer op af det rør. Endnu en sjov ting at finde til min snart voksne samling af Mario, ting fra Mario. Og jeg har også fundet ud af, at man faktisk køber Mario Kart fra spillet. Mario Kart kan man også få Bowser i sin bil, og Peach og Yoshi og Luigi og Mario i deres de forskellige biler, de har i Mario Kart. Så det er selvfølgelig også noget, jeg skal ud og lede efter.
Men dem her, det er i hvert fald nogle rigtig gode fund. Og selvom det ikke er meget, jeg har fundet, så synes jeg stadigvæk, at det er nogle okay, gode fund for det, jeg går og leder efter. Der var ikke så meget på musikfronten, må jeg godt nok indrømme, men jeg havde en rigtig god dag. Vi fik prøvet lidt forskellige ting. Vi kom forbi IKEA, fik en veggie burger. En veggie hotdog. Ikke lavet af kød. Vegetar hotdog. Og en ret så underlig jordbær-is. Jeg tror mere, den er lavet af... Jeg tror ikke, den er lavet så meget is. Den er nok mere lavet af pulver. Jeg vil ikke anbefale lige den jordbær-is ud fra IKEA. Men veggie hotdoggen var en okay blandet fornemmelse, men god ting. Så ja, det var det herfra. Det var en kort lille gennemgang af, hvad jeg har fundet. Både i Aarhus, hvor jeg var i nogle genbrug, og i City Syd, i Aalborg, i både Gullerod og i Blå Kors. Så tak fordi du kiggede med. Husk at like, del og kommentere. Og ellers bare have en fantastisk dag, selvom det ikke er det bedste vejr for tiden.